Trampolinhuset er et medborgerhus for asylsøgere og danskere, hvor asylsøgerne kan komme ud af centrene og møde nogle danskere og blive del af vi kalder det en storfamilie. Vi vil gerne starte et kursus, som giver kursusdeltagerne et realistisk og godt fundament for at søge videre, enten i jobsammenhæng eller med studier. Vi går jo ind i det her, fordi at vi kan se, at der mangler noget. Folk kommer ud fra kommunerne og kommer tilbage til Trampolinhuset og siger, at vi forstår ikke, hvad der sker. Hjælp os. Vi vil gerne have, at kursdeltagerne finder ud af, hvem de er, hvor de vil hen på kort og lang sigt, og hvordan de realistisk kan bevæge sig i den retning. So, as soon as we come here, it's very important to learn and understand. Hvis vi går tilbage til spørgsmålet, hvem de er, så arbejder vi jo på et CV. Vi prøver at finde ud af, hvad det er, de har lavet i deres hidtidige liv. Vi prøver at styrke deres faglige selvværd. Hi, I'm Søren. I'm Rima. Oh, you're Rima. En del af kurset er, at man træner jobsamtalen. It is my dream job. Grunden til, at vi mener, det er vigtigt, det er jo fordi, at når man kommer til Danmark fra en anden kultur, så har man noget med i bagagen, som måske overhovedet ikke kan bruges i forhold til, hvordan man skaffer sig jobs her. Selvfølgelig har jeg drømme om familie og et arbejde. En del af kurset er, at kursdeltagerne laver deres egen præstationsvideo. Prøv at snakke helt andet. I forbindelse med at lave en video, så er det sådan, at man lærer noget om præstationsteknik. Man lærer at se sig selv udefra. Vi skal have det ud af det, at de har et interessant produkt, som de kan være stolte af. Og det er sjovt at lave, men ikke mindst vil det gøre, at de i en jobsøgningssammenhæng vil kunne lave en ansøgning, som pludselig skiller sig lidt ud fra de andre.